Bare ikke så længe, det ved jeg godt. Ja, alligevel. Ja, men hjertelig velkommen her på Rådhus i den gamle byrådsdag. Mit navn er Peter Kastrup Jensen, og jeg bemyndiger borgmesteren til at foretage administration. Og den skal overvære to vidner, så vi har to lærere, som jeg gerne vil starte med at bede om navn og adresse på. Ja. Peter Møller Laursen. Og din adresse? Det er Hørsøger med. Ja. 2. Tak skal du have. Og dit navn? Det er Arne Christiansen. Og Christiansen med din adresse? Det er Ræbeparken 22. Tak skal du have. Så skal jeg dernæst kontrollere de oplysninger, som vi har fået af jer. Vi har fået dem rigtig noteret. Du hedder Line Trælle Christiansen. Der sker jo et skifte. Når du forlader det her lokale, så har du ændret dit navn til Line Spillemoto Lauritsen. Du er født i Nørre Tranders Sogn her i Aalborg. Du bor på Kong Frederiksvej, nummer 16 i Aarhus. Personnummer, må vi høre det. 2580 1380. Du hedder Jens Møller Lauritsen. Ja, Lauritsen, det er en del. Det er akkurat, du har forsket med. Du er født i Aarhus Sogn i Vesthimmerlands Kommune og bor i Kong Frederiksvej nummer 16 i Aarhus. Dit personnummer, må vi høre det. Det er 1107 Det er som det skal være. Inden jeg læser hvilesesritualet, så vil jeg minde om, at når to mennesker bliver enige om, at vi indgår ægteskab med hinanden, så stiller det store krav til begge parter. Vi gør det, fordi et ægteskab bygger på gensidig kærlighed, tolerance og respekt. Respekt for hinanden og hinandens mening. Et ønske for jer er, at det ægteskab, som vi nu skal indgå og fortsætte så at de sammen kan lede kraften, som ved det udfordring, som jeg er stillet til at sige. Så vil jeg gerne lige prale om rejsen. Da jeg over for mig oplyst, at I ønsker at indgå ægteskab med hinanden, spørger jeg dig først, Jens Møller Lauritsen, du vil have Lene Trælle Christiansen. Ja. På samme måde spørger jeg dig, Lene Trælle Christiansen, om du vil have Jens Møller Lauritsen. Ja. Efter I nu har sagt ja til hinanden, så er jeg herved for at blive ægtefolk. Jeg ønsker hellere lykke fremover med håbet om, at vi får en nogen stykke. Altid. Og nu skal vi først have ægteskab i kys. Der får bare noget med. Nummer 1, der skal udveksles. Kommer gerne til plads igen. Det var den mundtlige del, vi fik overstået her. Nu kommer den alvorlige del, det er, at jeg skal skrive under på det mere. Jeg synes, du skal lægge ud, fordi der er jo en markant ændring i dit navn, og det er det, du skal skrive under på. Du står her og herovre.
live til det. Så skal vi se, om vi kan få videre til at stå. Tak. Jamen, så har vi her møde fået ordnet alt det formelle. Så resten af til jer, så. Ja, selvfølgelig. Tak for det. En vigtig sag, som vi har fået væk til den her hæve. Hvor det er hus, som vi har væk. Vi skal fortsætte det. Tak. Thank you.